Hej, godmorgen. Jeg spiller Clara i Bass Boys, og jeg hedder Ida i virkeligheden. Og jeg skal faktisk møde sent i dag. Virkelig sent. Jeg skal møde 12:45. Det er faktisk ret fedt. Okay, kan jeg stille den her for noget? Jeg prøver det. Oh god. Okay, nu skal jeg ind til DR-byen, så nu cykler jeg op til station. Yes. Vi er ude af metroen nu. Yes, og I har ikke set mig, men jeg hedder Cecilia, og jeg spiller Hannah i Bass Boys sæson 2. Ja! Yeah. Så yes. Og nu skal vi bare ind og klæde om. Ja. Yeah. Og i dag, yeah, så skal vi være Go Girls, helt shined up. Ja, yeah, okay. Go Girls omklædning. Yeah! What's up, girls? Ja, vi har fundet ud af, hvor god jeg er, så jeg lader os med en fisk på scenen. This is mine. Okay. Very nice. Yeah. Det ligger. Ja. Okay. Nu er vi på redaktionen. Det her, det er sådan der Ultras hjemmebase, tror jeg. Hej Kasper. Hej Kasper. Hej. Hej, vi vlogger lige. Vil du være med på vloggen? Nej. Nå, okay. Okay, kom med. Nu skal I med i vores secret DR tour. Kom med. Hej. Nu er vi fyret. Ida, vi blev lige fyret. Blev vi fyret? Mm. Bare lige prøve at kigge på det. Små mikrofoner. Okay, vi kigger på her. Nu er der microport. Bare træk ledningen ned igennem. Så får man sådan en mikrofon sat sådan her. Øjeblik. Og så sådan en microport, så man kan høre, hvad man siger. Jeg tror, det var brændalarm eller sådan noget. Det var ret mærkeligt. Åh, vent. Prøv at se, de filmer derinde. Ja. Og Lejse. Green screen. Sammen med Madden. Ja, men nu skal I se. Go Girls herovre. Ja, vi har lige fået nogle snacks ind imellem en scene her. Og vi er ikke travlt, vel, Morten? Vi er ikke travlt. Godt så. Okay, nu er vi færdige med dagens optagelser. Vi har lige været inde og filme sådan noget trailer noget. Hvad hedder det? Vi var inde og filme ved DR Nyheder, faktisk. Nu skal vi så lige bare ind og klæde om, og så er vi faktisk færdige, så... Hej. Hej, hej.